Hej og velkommen til den her video, hvor det bliver en lille self-care dag, hvor jeg skal lave nogle af de ting, jeg elsker. Jeg har indtil videre lagt makeup, og jeg har bare hygget mig lidt og fået noget morgenmad og sådan noget. Jeg har også fundet et outfit til, det kan jeg også lige vise. Og jeg skal nemlig ud lige om lidt, så jeg har lige taget min jakke på. Men først er der de her bukser fra H&M, så har jeg min trøje her fra H&M. Det er bare sådan lyserød rigtig en. Og den her jakke er fra Kabal, tror jeg nok. Og så har jeg egentlig bare sat håret i en misnag og lagt lidt makeup. Og så tager jeg lige de her øreringe i. Dem fik jeg i julegave af min mormor og morfar. Så det her er ikke så self-care, men jeg besluttede mig altså for, at jeg skulle prøve at udfordre mig selv. Jeg er ikke så god til at prøve nye ting, men jeg besluttede mig for at prøve at tage bussen alene. Og det var lidt nervepirrende, jeg var lidt nervøs. Men det gik jo så fint, men der var virkelig lang ventetid på bussen. Jeg følte, at jeg stod og ventede på den i 20 minutter, men så kom jeg endelig med den. Og så stod jeg af på et stopsted, og så gik jeg sådan bare lige en lille tur i området-agtigt, og så kørte jeg egentlig hjem igen. Jeg gjorde det mest for at udfordre mig selv, men så kom jeg hjem og snakkede med Pablo, og så var han i gang med at udlægge den her anden. Jeg fik så ikke lige filmet, at jeg gik en tur med Pablo, men det gjorde jeg altså også. Og det her billede er fra i morges, hvor han var så, jeg synes, han er så cute. Men ja, jeg var ude og gå en lille tur med ham, som jeg jo gør hver dag, så det var også bare super hyggeligt. Så nu er det eftermiddag, og jeg har egentlig bare siddet og slappet af. Det tror jeg havde virkelig meget brug for, men det har været en super hyggelig dag. Men så var det, da jeg tog bussen, så var det bare sådan, jeg sætter mig altid på bagerste række, by the way. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan bare godt lide at sidde der. Men så var det, at der sad en med sådan en smøg i hånden. Det var ikke tændt, men sådan sad bare sådan her med den. Jeg forstod det ikke helt, men jeg ved ikke, hvorfor jeg lige ville fortælle det, men det vil jeg bare fortælle. Men jeg synes egentlig, det gik meget godt. Det er helt sikkert noget, jeg vil gøre igen. Jeg tror bare, det er, fordi jeg er lidt bange for generelt at prøve nye ting, men jeg har helt sikkert tænkt mig at gøre det igen. Men der er et eller andet med fra klokken 17. Her, det er jo faktisk lige lidt, det om 22 minutter, så er det, at de der busser, de ikke kører på det stopsted, hvor jeg stod på hende, så jeg tror, det var derfor, at den sådan, da jeg kom derhen, var der sådan 20 minutter, så den gik det tror jeg. Men jeg stod der og ventede i sådan 20 minutter. Det var mærkeligt, fordi det er sådan en bus, der plejer at komme hver femte minut eller sådan noget. Der var faktisk også ret mange mennesker til at starte med. Der var ret mange mennesker, og sådan, men de skulle ikke med samme bus som mig. Min kom sådan efter der, så jeg stod bare og ventede i sådan 20 minutter-agtigt. Men jeg ellers tænker jeg ikke, at jeg skal sådan noget andet i dag, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil sige farvel nu. Det var sjovt at lave den her vlog, det var sjovt at prøve noget nyt. Selvom jeg ikke er så vild med at prøve nye ting, men jeg gjorde det, og jeg er stolt af mig selv. Husk at like, subscribe, vi ses.